Mine damer og herrer, nok mest herrer, FIFA 20 er altså officielt udkommet, i hvert fald til dem, der har Early Access. Og vi skal starte ud med noget af en banger af en video. Vi skal altså have lavet en squad builder. Jeg har ikke lavet det her i rigtig, rigtig lang tid faktisk. Og jeg har simpelthen spillet med et hold her de første par dage, som jeg synes er så lækkert at spille med, at jeg har simpelthen lyst til at dele det med alle jer, fordi der er nok mange af jer, der lige har fået FIFA 20 også, eller måske i hvert fald får det på fredag. Så derfor giver det vel meget god mening, at I måske er ude på udkig efter nogle billige hold, og det er altså det, vi skal kigge på i dag. Okay, det kan måske ikke lige hamle op med Mats over 1 million squad builder, men hey, holdet her har sin helt egen charme. Jeg har altså taget personligt valg om i år, at jeg ikke vil bruge så vidt som muligt en eneste krone på FIFA point, fordi jeg har ikke lyst til at støtte op omkring det, fordi jeg er faktisk meget imod det. Så hvis nogen af jer, der sidder derude og ligesom mig, ikke rigtig har tænkt sig at bruge nogle penge på det, jamen look no further, fordi vi skal altså i gang med det her. Så det her hold her, det er altså en holdopstilling, jeg kører med lidt anderledes. Måske ikke lige noget, man regner med så meget, men jeg har faktisk haft stor succes med den. Det er en 3-5-2. Det har sin fordel, og det har sine ulemper. Mest af alt har jeg faktisk været meget tilfreds med den. Så på målmandsposten skal vi altså starte ud med at tage Rey Patricio, og vi kan lige så godt lige, jeg tænker, at det giver mening lige at få fyldt hele forsvaret ud, så vi kører på højre side, og bare kører vi Diego Carlos, i midten, der kører vi Bolli, jeg ved ikke, skulle lige, hvordan man skulle tale den navn der, og til sidst på venstre side, der har vi altså Carbacele. Først og fremmest, Rey Patricio, hvordan han er på målet? Jeg er sgu egentlig glad for ham. Jeg føler ikke, jeg har ikke rigtig oplevet en keeper endnu, der ikke sådan har stået godt for mig, men Rey Patricio, han gør jobbet. Tager de ting, han skal, og mere til. Laver ikke rigtig nogen målmandsfejl. Så alt i alt tilfreds med ham, og han kostede mig kun lidt over 4.000 coins. Så for 4.000 coins, så får du altså en rimelig, rimelig stabil målmand. Så er du faktisk basically sikret der. Og så er det en god liga oven i købet, og han er sikkert endda billigere nu. Det skal jeg ikke kunne sige med sikkerhed. I hvert fald højsender bare kære Diego Carlos, ham er jeg så stor fan af. Hold kæft, han gør det godt. Jeg ved godt, der kun står, han har spillet 3 kampe. Det er fordi, jeg brugte den, jeg havde før i en SBC, og så gik jeg ind og købte en ny, som så kun har spillet 3 kampe for mig, sjovt nok. 1200 coins købte jeg ham for. God liga, god nation og det hele, og ja, pace, hvad hedder det, forsvar, fysik, alt du skulle bruge på en centerback, og han er rigtig, rigtig god og have dernede, også specielt fordi han som sagt er så hurtig. En anden, jeg også er rigtig glad for, det er altså ham med Bolli her. Ikke den hurtigste, men det gør ikke så meget, når han er i midten. I forhold til de her 3 centerbacks her. Han er rigtig, rigtig stærk. Virkelig god til at tackle faktisk. Jeg føler, den måde, jeg forsvarer på i hvert fald, det er egentlig bare, jeg sådan, du ved, lidt container, lidt holder L2, kryds inden og så videre. Og så når jeg føler, det er den rigtige tid, det er det rigtige tidspunkt, så går jeg ind og laver tacklingen. Og ham er, han er perfekt at gøre det med, fordi hans tacklinger, jeg ved ikke rigtig, hvad hans tackling stats er, to be honest, men man skulle tro, de var rimelig vanvittige. Man kan se, at han har altså 82 i stående tackling og 78 i glidende tackling, og så har han så selvfølgelig fået lidt mere, fordi jeg har givet ham hollandskort på, eller jeg har ikke givet ham hollandskort på, han har der standard hollandskort. Honestly, han gør det rigtig godt. Jeg er rigtig glad for ham, og I kan også bare se, 93 styrke, det siger vist sig selv. Og så har vi altså til sidst Carbacele. Ham havde jeg basically kun inden, fordi at jeg havde brug for kemien. Det kommer vi ind på senere. Men han har sgu gjort det fint. Han føles hurtigere end 70 pace. Og ja, til 450 coins. Altså, hvad mere kan du forvente af en centerback? Vi hopper videre på midtbanen her. Jeg tænker, vi bare lige tager de 2 CDM'er først. 2 CDM'er. Jeg ved ikke, hvad man siger det. Vi starter med Fernando. Og så har vi altså så, okay, godt nok ikke. Jeg har ham så godt nok ikke som CDM. Det kan man selvfølgelig bare lave ham om til, hvis det er det, man har lyst til. Jeg har ham dog som en CM. Det er altså den dunker. Og derfor er så, hvorfor at jeg skulle bruge det her link her fra altså med Carbacele, fordi han er belgisk fra Premier League, og den dunker, han har brug for de 2 grønne links. Det er basically derfor. De her 2 her, de gør det så godt dernede. Den dunker, jeg er virkelig, virkelig stor fan af ham faktisk. Jeg havde ham nemlig på mit allerførste starterhold, hvor jeg bare havde sådan standard Premier League hold. Han gjorde det fantastisk, og derfor havde jeg intet imod at sætte ham ind her. Han er over det hele på banen. Vi kan også se, at han er høj i arbejdsindsats. Og så har han altså også de her 189 cm, hvilket er virkelig, jeg er virkelig glad for på en CDM, fordi han vinder bare rigtig mange hovedstødsdueller. 800 coins, der er altså ikke noget at komme efter der. Han har gjort det skide godt for mig, og det har Fernando altså også. Han har givet 900 coins for. Og igen, altså, jeg ved faktisk ikke, hvordan de er så billige, fordi god liga, god nation osv., det er et godt kort, men altså, I'll take it. 900 coins igen. Og han er ikke hurtig. Han er ikke god til at skyde, men det er da ikke det, du skal bruge en CDM til. Du skal bare bruge ham til bare at stå i vejen og hætte ting væk. Og det er det, han gør. Og der er ikke noget at komme efter der.
Jeg har været super tilfreds med de her to hernede på de to CDM-pladser. Så hopper vi videre her. Venstre midt, først og fremmest har vi en Carrasco. Og på højre midten, der har vi altså Jesus Navas. Carrasco havde jeg egentlig basically kun fordi, jeg skal linke til mine angriber, som jeg kommer til at vise jer lige om lidt, hvem det er. Carrasco, ham har jeg sgu egentlig været sådan okay tilfreds med. Man kan ikke forvente så meget af sine kanter, det skal I lige være klar på, når I kører 3-5-2. Man skal ikke forvente, at ens kanter, højre og venstre midt, er de to spillere, der skal carry holdet. Hvis I kører 3-5-2 generelt, skal I ikke have jeres bedste spillere på venstre og højre kant. Fordi de kommer ikke til at være offensive på den måde. De kommer til at ligge sådan lidt midt på banen som en agtig højre og venstre bak. Og det er altså også derfor, at jeg kan ikke sige så meget om Carrasco, men altså, det jeg godt kan lide ved ham, det er, at han er hurtig, og han har sådan, jeg mener, han er okay høj stamina. Nu skal jeg lige over det, være sikker, inden jeg begynder at... Det kan man overhovedet se det? Ja, det kan man godt. 74, wow. Det skulle man tro mig mere, faktisk. Sådan helt ærligt, han løber og løber og løber. Det er det fede ved ham, det er, at man kan altid stikke ham i dybden, og han er der altid, får altid noget godt ud af det. Mere eller mindre, så ham er jeg super glad for. En spiller, der dog har været helt perfekt at have oppe på højre midt, og det er heller ikke tilfældigt, jeg har valgt lige netop ham. Det er altså Jesus Navas her, fordi han har den her 69 forsvar stat. Altså han er sådan okay til det, han er ikke helt inhabil. Han har 75 bolderobringer, som I kan se. Defensiv bevidsthed, stående takling, glidende takling. Det er sådan okay stats i forhold til, at han trods alt er højre midt. Og det er perfekt igen, fordi hans skudstats er ikke de højeste, men det er også fint. Det er ikke det, jeg skal bruge ham til. Jeg skal bruge ham til at bare løbe frem og tilbage, vinde bolden på de rigtige tidspunkter, og egentlig bare være sådan lidt en agtig højreback, kan man sige. Og det er han perfekt til. Jeg har virkelig været så positivt overrasket over Jesus Navas igen. Ikke fordi han scorer målene, men fordi han udfylder den rolle, som han har på højre midt så perfekt. Sidst men ikke mindst, så skal vi altså sætte angrebet på plads, og jeg tænker bare, at vi kører alle sammen med det samme. Offensiv midt har vi altså Talisca. Og på de to angriberpladser har vi altså henholdsvis først og fremmest Alex Teixeira, og så har vi altså the man himself, Bakambu. Lad os bare lige starte fra en ende af. Først og fremmest Talisca var der igen bare som et link. Jeg har faktisk egentlig været glad for at have ham. Han har ikke været den vildeste spiller, mega flash eller noget som helst, hvilket faktisk er lidt vildt, fordi han kostede 4.000 coins, så jeg forventer måske et eller andet sted. Men det er heller ikke så meget det. I kan se, han er høj, og alligevel så er han okay hurtig. Og han har en okay god adræthed faktisk. Vi kan se 81 dribling. Og hvis vi lige går ind og kigger på hans adræthedsstats, den er altså 76 i forhold til, at han er så høj. Det synes jeg faktisk er rimelig decent. Det er allerbedst lige ved ham, det er hans skud. Han er venstrebenet, og han har 4-stjerner svag fod, hvilket er perfekt. Så man kan skyde med begge ben ud fra. Jeg får rigtig tit bolden, altså Anderson Talisca får rigtig tit bolden for mig, sådan på kanten af feltet, hvor man netop lige kan lave sådan en enten time finesse, hvis man kan finde ud af det. Det kan jeg ikke, jeg laver bare helt almindelig standard finesse med R1. Og rigtig ofte, så sidder den der faktisk, når jeg gør det, når jeg endelig prøver på det i hvert fald. Ofte så gør jeg det ikke, fordi ja, så har man en bedre mulighed for at bare spille sig igennem. Men det er i hvert fald rigtig fed egenskab, han har. Det er klart det, jeg har nydt mest af. Og I kommer også til at se nogle af hans langskudsmål i den næste compilation, der kommer, jeg kommer til at vise jer bagefter. Så igen, 4-stjerner skills, det er også fantastisk at have, så man i det mindste kan lave lidt skills. Man kan sige, det har Carrasco og Jesus Navas sådan set også. Så har vi to angriber. Vi har først og fremmest Alex Teixeira. Han har ikke været den bedste for mig, men det var heller ikke ham, jeg forventede det meste af. Han var der også mest af alt bare for at linke, men han er hurtig, han kan skyde, han kan drible, han er sådan ikke den svageste. Vi skal lige se, hans styrke er altså 72. Det er okay fornuftigt, og så er han så også god til at aflevere, det kan I også se på hans stats. 17 kampe spillet, 12 mål og 13 assist. Det er altså bare ham, der fodrer vores main man, som vi kommer ind på lige om lidt. Men Teixeira, jeg har været fint tilfreds med ham. Ikke, han har ikke været altså over the top, men han har heller ikke været dårlig. Alt i alt rigtig fin spiller at have. Men en spiller, der dog har været det helt store show på det hold her, det er altså Cedric Bakambu, mine damer og herrer. 17 kampe spillet, 21 mål og 13 assists. De stats, de taler vist for sig selv. Han er hurtig, han er stærk, han kan om nogen afslutte. Vi kan se, hans afslutning er altså på 84. Han har rigtig god afslutningsstats generelt. Som sagt, han er hurtig. Og så har han også 76 strength, hvilket betyder, at han kan altså også godt lege med på den front. Og så er han ikke mindst også okay til at hætte bolden ind. Som sagt, han stadig taler for sig selv. Altså, jeg føler, at hver gang jeg får bolden i dybden med Bakambu, så sidder den der. Hver gang, at jeg mangler en anden at spille den til, så står Bakambu der. Og ja, selv når Bakambu har bolden, og der løber en spiller i dybden, jamen så lægger han den bare
på en sølvplade til ham, altså, eller på et sølvfad hedder det på dansk. Ham har jeg været så utroligt tilfreds med, og det var basically ham, som holdet blev bygget omkring. Så det er bare positivt at se, at, hvad jeg kan sige, at det er ham, der ligesom carrier holdet, fordi det er ligesom det, det har handlet om. Så ja, alt i alt, holdet har jeg igen været super glad for. Jeg har virkelig været positivt overrasket over, hvordan det har klaret sig. I starten, mange af de kampe, jeg har tabt, det har været simpelthen bare været mig, der ikke har været god nok til FIFA. Men jeg føler faktisk, lige nu er jeg på en 7-kampes winning streak med holdet. Jeg har ikke tabt de seneste 7 kampe, jeg spillede med holdet, hvor jeg faktisk, enten har jeg lavet et godt comeback med modstanderne, eller så har jeg bare smadret dem. Jeg fik også 2 rage quits i streg på et tidspunkt. Og jeg ved godt, det måske ikke lyder meget, men det er meget, når det er mig. Og det er altså også derfor, jeg siger til jer, hvis I står lige pludselig, holdet koster, jeg skulle samlet af med, jeg tror der er 25k cirka for holdet. Så igen, det er virkelig ikke mange coins, man kan hurtigt spare op til det, kan jeg i hvert fald sige. Selv ja, hvis man bare er en Road to Glory spiller ligesom mig, det har vi som bevis, kan man sige. Så ja, igen, holdet, det har været en stor fornøjelse at spille med, og jeg kommer stadig til at spille med det, forhåbentlig rigtig mange kampe endnu. Men ja, det var altså det for den her squadbuilder her. For jer, der ikke er vant til at se mine squadbuilders, som jeg lavede dem tilbage i tiden, så er det altså det, jeg gør nu, det er, at I kommer til at se en compilation med alle de mål, jeg har, eller de fleste af de mål, jeg har scoret med holdet, som jeg egentlig bare har optaget med noget lækkert musik over. Altså, det bestemmer I sgu selv, om jeg har lyst til at se det, eller ej. Det er bare for nogen, er det måske meget hyggeligt, at man lige kan sidde og se, hvordan holdet det fungerer, og hvordan jeg selv har spillet med holdet, og ovenikøbet nogle af de faktisk rimelig decent mål, jeg har scoret med holdet. Hvis de her squadbuilders er noget, I kunne tænke jer at se mere på kanalen, så lad mig endelig høre om det nede i kommentarfeltet, og smid et like på videoen, hvis I nød den, om ikke andet, fordi, altså, jeg synes, det kunne være pissefedt at fortsætte med, men jeg kan selvfølgelig godt se, at det er måske lidt begrænset, hvor relevant det kan være at lave en squadbuilder, men altså, jeg følte, det var mega relevant lige nu, fordi igen, det er et starterhold, og ja, FIFA lige udkommet, så det er egentlig bare for at komme med et forslag til jer, og egentlig for at vise mit eget hold frem. Så ja, mere der kan sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis vi ser mere, og ja, nyd målene. Side, my love.